Hey, så er jeg på vandet. Jeg skal prøve i dag at fange nogle gedder. Det har været rigtig, rigtig dårligt vejr her de sidste par dage, og nu er der ligesom lige et lille bitte ophold i vejret her. Eller vejret er der jo hele tiden, men i det dårlige vejr. Så nu bliver det spændende at se, om jeg kan finde ud af det. Jeg prøver. I dag der har jeg simpelthen tænkt mig, ud fra erfaringer, jeg gjorde mig på sidste tur, der har jeg tænkt mig at fiske lidt med noget gummi. Det kunne være sådan en gatorgum som denne her, som er belastet med et, jeg tror det er 7 gram på hovedet der. En ganske fornuftig avn, og har jeg den også her i denne her farve, som er lidt mørkere i det. Så vil jeg prøve med sådan en fox-ting, som ikke er mere end 13 cm, tror 14 cm. Lækker farve, synes jeg også. Belastet meget, meget let. Og så rækket op med en kortskaftet Mustad TG76-krog her. Virkelig lækker krog. Kortskaftet. Og så er der High Five. Nogle lækre gummidyr her, som jeg også vil prøve med. Det er Shad 18. Det bliver mit trick i dag, tror jeg. Jeg tror lidt på de her. Det må næsten være sådan, det er. Yeah! Så er der fisk på allerede. Tredje kast, tror jeg. Nice. Jeg lander lige den her. Hvis jeg kan. Sådan der, mand. Det var da fint. Det var lynhurtigt, så kom der lige en fisk på. Den får jeg lige afkroget med det samme. Let og elegant. Klap, klap. Og den får selvfølgelig lov til at komme ud igen. Så fik jeg lige en fisk mere. Den er her. Og det er okay. Det gør ikke noget. Den skal direkte tilbage ud igen. Det er helt sikkert. Jeg bliver bare lige nødt til at sige, at den lækre, store, dejlige fisk, jeg fik, den fik jeg på denne her. Som er en svensk håndlavet Laban. Den har den mest sexede gang i vandet. Den går sådan rup, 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 og halen kører bare sådan dy, nærmest ud af takt, men fuldstændig lækker. Den har en super lækker. Tjek ham ud, det er Doyle Shads, det her. Og det er bare lir. En god lang svaber, som man siger, ikke? Vi kører den ind med Doyle. Jeps, så vil jeg smutte hjem af. 2-3 gode timer er det blevet til, og lige nu så tænker jeg bare, at sofaen derhjemme, den kalder på mig. Det er et kanon alternativ til det her, jeg laver lige nu. Jeg skal have noget chips, og noget dip, og noget øl, og så skal jeg have noget serie, og det bliver så min aften, tror jeg. Indtil hundevalpen vækker mig, og jeg skal op med den. Igen. Og igen, og igen, og igen, og igen, og igen, og igen, og igen. Men tak fordi I kiggede med. Det har været en fantastisk dag. I'm in love with the shape of you. I'm in love with the things you do. I'm in love with the way you move.